Jeg hedder Regina. Jeg er kropsaktivist. Jeg hedder Trine. Jeg har stillet op i 18 fitnesskonkurrencer. Nu har du jo en Instagram-profil, som er rigtig pæn og flot, og hvor at du viser alle, at du går til konkurrencer og at du får trænet. Har du gjort dig nogle overvejelser omkring, hvad det gør ved unge mennesker? Jeg bruger også rigtig meget tid på min Instagram på at fortælle folk, hvor det billede, I ser nu. Jamen, det er jo fordi, at jeg skal til konkurrencer. Det er fordi, jeg bruger rigtig meget tid på min sport, og fordi det er min sport, og her skal jeg se ud på en bestemt måde. Så snart, at jeg ikke skal det mere, jamen jo, så tager jeg også omkring 5 kilo på. Jeg går også selv på de sociale medier for at måske finde inspiration og finde noget glæde, og ikke nødvendigvis sidde og finde folk, der fortæller om, hvor hårdt de har det, eller træls de har det. Du skriver også meget om i forhold til det her med overvægt kontra... Jeg vil gerne have, at du siger tyk. Tykhed. Tyk, ja. Du skriver meget om det her med at være tyk. Hvad har fået dig til at have så meget fokus på det? Jeg har jo engang også trænet rigtig meget og spist rigtig lidt. Og hvis at jeg nu havde været en tynd person, da jeg gjorde det, som jeg gjorde, så ville man have højst sandsynligt have indlagt mig med anoreksi. Men fordi at jeg var tyk, da jeg startede på det, så siger man, at det er en slankekur, og godt klaret, hvor er du god, at du har tabt 40 kilo. Og så har jeg taget alle kiloene på igen, og det er skønt, og jeg er blevet glad. Og det er jo virkelig dejligt. Men med det har jeg så også opdaget, at jeg har brugt en hel masse energi før på at være tynd. Og at den energi kunne jeg måske bruge på, i stedet for at fortælle andre folk, at man behøver ikke at være tynd for at være glad. Nu er du tyk. Der er også nogle ting, der er, at det føles faktisk ret grænseoverskridende for mig at sige, at du er tyk. Det er virkelig svært at sige, at jeg er tyk. Ja. Overvægt ligger sig op af et normalt begreb. Det vil sige, at du er normal, når du har den her vægt. Det vil sige, at du vejer for meget, når du har den her vægt. Hvor at tyk er der ikke som sådan noget galt i. Du vil aldrig sige, at der var noget galt i, at et træ var tyk. Nej, det er rigtigt. Eller at en sovs var tyk. Tyk sovs er dejligt. Tænker du aldrig på, at konsekvenserne er det på sigt? Alle tykke mennesker ved godt, hvad konsekvenserne af at være tyk er. Og sådan noget som mental sundhed er faktisk også meget mere usundt, end det er at veje for meget. Jeg ved godt, der er mange, som siger, netop bruger den her med, jeg bekymrer mig for din sundhed, det er usundt at være tyk. Men i virkeligheden, så er det jo en forklædt måde at fortælle tykke mennesker, at de er forkerte på. Men jeg synes, uanset om man så har det godt med at være tyk, eller om man ikke har det godt, der vil altid være nogle følgevirkninger. Ikke altid. Ofte. Der er bare større risiko for diverse sygdomme. Og der er også i forhold til, hvis man skal have børn. At det kan være sværere for børn. Og sygdomme i det hele taget. Risici med hjertekarsygdomme og diabetes. Og men igen, så ligger de så ofte op af fysisk inaktivitet, end det ligger så op af vægt. Ja. Men det at være tyk og fysisk inaktivitet går også bare ofte hånd i hånd. At det gør det nogle gange. Ja. Og det kan man nok ikke komme udenom. Jeg plejer gerne at sige, at det er nemmere at putte glimmer på en lort, end det er for lorten til at lade være med at være en lort. Altså, jeg mejer jer så sådan her ud, men jeg kan gøre rigtig meget med det, jeg har. Jeg synes, det er fedt at arbejde med makeup. Jeg synes, det er fedt at have vildt hår. Jeg synes, det er fedt at gå i spraglet og farverigt tøj. Jeg synes, det er fedt at stille mig op på en scene og tage tøjet af og gøre en hel masse dumme ting. Og det kan jeg gøre, fordi at min krop har det godt. Kropsideal for mig, hvis man skal linke det op på min træning, er jo lige nu meget specifik, kan man sige. Den handler meget om symmetri fra overkrop til underkrop. Den handler meget om muskelmasse og en fedtprocent, der skal være lav. Og den handler meget om at repræsentere kroppen fra sin mest muskuløse side, men stadigvæk fra den her feminine side, som jeg jo absolut holder mig af. I stedet for, at man snakker kropsidealer, så kommer man hen til der, hvor at man i stedet for begynder at snakke om at have det godt, eller det handler om at føle sig sexet mere, end det handler om at være sexet. Man kan gøre rigtig meget med sin egen sindstilstand, i stedet for, at man skal prøve på at lave sin krop om til at være noget, som den ikke har det godt med. Det handler bare om at have det godt. Jeg vil ikke have Trines krop, fordi at jeg ville skulle arbejde helt sindssygt meget for at få Trines krop med nogle ting, som jeg ikke synes ville gøre mig glad. Kropsideal eller ej, så har jeg selvfølgelig også et punkt, der strækker sig herfra og hertil, hvor jeg føler, at det er der, jeg er komfortabel med at se sådan ud. Og jeg vil ikke være komfortabel med at blive tyk.
Hyggeligt at møde dig. I lige måde.